Mange, der arbejder med AI, skriver bare løs i prompten. Men hvis du vil have gode svar, så skal du stille gode spørgsmål. Det lyder enkelt, men det kræver, at du ved, hvordan du skriver en god prompt. På baggrund af de forrige moduler får du her nogle af de vigtigste huskeregler plus et par ekstra. Når du arbejder med AI, så skal du være så konkret og struktureret som muligt. Den er bedst, når den får tydelige rammer. Du skal bruge positive instruktioner. Sig, hvad AI'en skal gøre, ikke hvad den ikke skal gøre. Du skal sætte et klart mål. Hvad vil du have ud af svaret? Hvad skal AI'en hjælpe dig med? Du skal tilføje en kontekst. Fortæl, hvem det er til. For eksempel, jeg skal præsentere for en økonomiansvarlig leder. Angiv et format. Sig for eksempel, jeg vil gerne have dine svar med en punktliste over kritiske spørgsmål. Upload gerne en datakilde, så har AI'en noget konkret at analysere, og svaret bliver mere præcist. Brug iteration. Brug svarene som springbræt. Juster dit spørgsmål og spørg videre. Se det som en samtale med AI'en som en proces. Start forfra, hvis det hele går i stå og kører i ring. Nogle gange er det bedre at skrive en helt ny prompt end at rette i den gamle. Hold det enkelt. Stil ikke 7 spørgsmål i samme prompt. Et spørgsmål ad gangen virker bedst. Og så skal du huske, at du og AI'en tænker forskelligt. AI'en er fantastisk til at analysere data, stille spørgsmål og udfordre dine idéer. Men det er dig, der har den menneskelige dømmekraft. Det er dig, der definerer kriterierne, sætter retning og træffer beslutningerne. AI'en tager faktisk fejl af og til, og nogle gange så digter den også. Så det er vigtigt, at du er kritisk, og det er vigtigt, at du beder AI'en om at være selvkritisk. Du kan fx bede AI'en om at stille dig opklarende spørgsmål, så den forstår dig bedre. Du kan også bede den om at komme med flere forskellige løsninger. Fx giv mig 3 forslag med fordele og ulemper. Du kan også bede AI'en om at teste sig selv. Tag den svar og skriv ind i en ny prompt og bed den om at forholde sig til styrker og svagheder. De fleste AI's er lavet sådan, at de altid taler positivt. Det skal du ikke lade dig narre af. Min lillebror bad for eksempel en AI om at forklare ham noget. Han spurgte derefter, hvilke kilder den baserede sig på, hvorefter den sagde: Tak fordi du spørger. Det er et godt spørgsmål. Der findes faktisk ingen kilder om det, du spurgte til. Altså, den havde bare fundet på noget og digtet. Og så skal du huske, lad være med at falde i den fælde, at lade AI'en gøre arbejdet for dig. Lav selv arbejdet og brug AI'en til at kvalificere det, som du ville bruge en god kollega. Og sidst, men ikke mindst, del aldrig personfølsomme eller virksomhedsfølsomme oplysninger. Er du i tvivl, så forklar din sag i generelle vendinger. Så får du stadig et brugbart svar, som du selv kan tilpasse den konkrete situation. Når du mestrer disse principper, får du ikke bare AI-svar. Du får målrettet og brugbar sparring, der matcher dit niveau og den virkelighed, du arbejder i.